ocean. An explosion of pure energy. We've got the beats. I've got hard style in my veins. Mange unge i dag drikker alkohol uden at tænke sig om. Når de drikker så fulde i weekenden, bliver de som regel skidefulde. Hvis de f.eks. kører hjem på knalderen, så kører de galt. Og når det sker, så dækker forsikringen simpelthen ikke. Første gang de kører galt, så bliver det 2.000 kroner i bøde. Hvis de så kører galt anden gang, så bliver det 4.000 kroner i bøde. Og hvis de gør det tredje gang, så er det simpelthen 10 dages fængsel. Hvis de derimod kører galt og dør, så er det simpelthen ikke noget at gøre. I 2006, der døde 7 spisehusforvirrede mennesker. 94 blev meget hårdt kvæstet. Og det er faktisk ikke så godt, fordi hvis det sker, så dør de næsten. Med sikkerhed, fordi de danske hospitaler, de virker nogle gange ikke så godt. Og nogle gange, hvis strømmen den nu går ikke, så slukker respiratoren. Og så dør folk simpelthen, fordi så kan de ikke ånden selv, vel? Ja, hallo? Det er til dig, chef. Hvad siger du? Er de kørt galt på knalderen? Nej, spisehus prøver vi ikke, hva'? Satan, det er vildt. Thank you.
Ja. Nicole, det var altså ikke for gud, vi skulle lave. Fy for satan, en stor fejl. Nej, hvordan kan du dog leve med dig selv? Yes, vi kører. Nikolaj. Hvad? Tillader mig lige at komme med en bemærkning her, men altså, skulle vi ikke bruge knaldet? For helvede, det er også mand, ikke? Fandt lige på noget lort, mand. Stop, mand. Du med hele dit sin far, hva'? Ja, det er Bård Dahl. For helvede, kom med jer. Det er Bård Dahl, da. Hvad er det, hvad er det? Fy, jeg kan meget af et Nikolaj er lige gået stå på knatteren. Han kan simpelthen ikke... Er vi ikke en gang på magisk vis? Nico, var det ikke en... Skulle vi ikke optage om aftenen? For helvede da. Klamhed. Han kan ikke en skid. Han kan ikke engang klokke. Det er Nikolaj. Han kan ikke finde ud af at købe knatteren. Overhovedet. Hvad sagde du? Bare hvor mange i dag drikker alkohol uden at tænke sig om. Det var ikke så godt, fordi at...